Svend Hjelmen og H-menu og bæltet. Direkte fra Danseministeriet på Christiansborg. Det er manden, der mener, at en kæp i øret er bedre end en ispind i lommen. Nu kommer til den allerstørste dagshit. Bund er der resten i pulten. Ministeren har ordet. Energy Extravagant. Let it. Alo,
ministeren. Energy Extra på dagens. Level 1 med ministeren. Pe Zoom, se spun, ce simt, ce simt. Acum, alo, iubirea mea, sunt eu, fericirea. Alo, alo, sunt iarăși eu, Picasso, ți-am dat bip. Și sunt voinic, dar să știi, nu cer nimic. Vrei să plec? Yeah.
dance, trance. Ej, hallo, minister. Så hold op med det der herrens til larm. Energy Extra for Dance, level 1 med ministeren.